Hej, velkommen til endnu en video. Denne gang så kører vi videre. Supermarket Simulator. Jeg har spillet en lille bitte smule længere, men ikke meget. Vi prøver at gå ind i det. Se hvad der sker. Se om vi kan finde ud af det. Genum Skies. Siden sidst har jeg fået noget te og noget kaffe. Der er lidt mere profit der. Og så fandt jeg ud af, at man kunne... der var ikke nogen bil eller cykel, så det går lidt langsomt her. Fandt ud af, at man kunne købe varer herhen, der var billigere. Man lige få lidt ost her. Og det, før der betalte jeg 16, jeg kan få det til 8. Det er lækkert. Og æg 14 og mælk 6. Så når jeg får mig en bil, så er der lige en masse ting, jeg ikke kan få endnu. Når jeg får mig en bil, så skal jeg hen og fylde op, det er helt sikkert. For at spare nogle penge. Super. Lad os se, hvad vi kan finde ud af. Vi starter en ny dag. 245 profit. Det er ikke galt. Ny dag. Og er det fordi prisen er faldet på dem, eller hvad? Jeg fandt ud af, at man kunne gå herind og så se priser og ændre priser. Hvor fanden var det henne? Hey, jeg kunne få et skateboard. Jeg skal lige have mig et bat. Nummer 20 knæk. Jeg skal lige sagt med få en bat der. Ballen. Hvordan var det, man gjorde det der med penge der? Mel, det er sten. Ja, det er fint. Og den er faldet... koster det der nu, eller hvad? Markedsprisen. Nå, det er indkøbsprisen, eller hvad? Okay. Ja, vi prøver. Vi skal i hvert fald købe nogle varer. Der er en af dem. Jeg har allerede en masse varer. Så det køber vi. Så er det bare at fylde op. Ja, tak. Og der. Ud med den. Ja. Jeg mangler et lager. Jeg vil have et lager. Jeg kan stille mine ting. Der er lige noget pasta. Som er noget. Hvis der er nogen, der ved, hvordan man gør det nemmere, så sig til. Fordi jeg fatter ikke en skid i det spil her. Jeg glæder mig fandme til at få opgraderet, så jeg kan få en større butik og få nogle flere ting og flere penge og sådan noget. Dat. Olie kan vi altid bruge. Men ikke for meget af det federe. Mel. Yes. Og som sagt, hvis der er noget, jeg gerne vil se mig spille, så synes jeg, finder vi ud af det. CS, eller you name it, et eller andet Phasmophobia, eller et eller andet nyt, der er kommet, så prøver vi det. Så vi kan finde ud af det. Og I skal altid bare komme med tips og tricks, så prøver vi det. Hvis der er en serie, jeg skal lave et eller andet, det kan være, jeg ved spændende ikke, Planet Coaster, eller hvad folk nu går op i. Jeg er frisk på at prøve en masse forskellige spil.
Nå, lad os åbne. Lad os se, om der kommer nogle kunder. Tjene nogle skies. Skies er det, man kalder det. Penge. Monetos. Ja. Vi lige lave lidt herværk, mens vi venter på kunder. Nej, det kan vi ikke. Echo 29. Hold da kæft. Men kørt ned. Kom. Kom. Ah, okay, de bliver bare lige igennem. Du skal have noget. Det kan jeg se på dig. Ja, nemlig. Og masser af penge i det fine jakkesæt der. Hvor fuck kom du fra? Hvad kom snigende den der? Hvor er du med battet? Ej. Ups. Nej! Hey, du skal blive. Hey, du kan ikke gå ud nu. Nej, det var ikke med vilje. Hallo? Jeg tager den væk. Der. Ah. Så mister vi lige en kunde der. Så skal jeg til at rydde op efter ham, mand. Sat. Okay. Jeg vil lige på, du. Tak skal du have. Hej. Farvel. Det er sådan, man siger, når man skal der bange med. Ja. Og det var... Du får $1 der. Hej. Skal der bange med? Nej, okay. Der er nogle babs her. Mummy babs. Og det er bare på kort. De er lige på. Værsgo, bange med. Hej. Hun er ridpigen der. Jeg ser på hende. Den måde hun går på. Hende er også. Ellers så er det bare fordi hun har høj hele på. Sukker og mælk. Og den er. Ja, det er godt. Hej. Nå, okay, vi skal have penge til det. Ja, 6. Nej, bange med. Nej, okay, vel. God weekend. Nå, nej, det er mandag. Nej, det er tirsdag. God uge, eller... Jeg vil også lave en serie med bilspil. Jeg har ret og pedaler og sådan noget. Så se, om vi kan finde ud af det. Som sagt, jeg er ret ny i det her YouTube her. Så jeg aner ikke, hvordan man gør. Men jeg prøver mig frem, bare for sjov. Nu må du se. Fuck med! Nej, okay. Jeg så roligt op efter ham her. Kan man ikke det? Skal jeg så smide det ud, eller hvad? Den her. Okay. Nej, det kan jeg ikke. Kan jeg ikke det? Sådan der. Svineri, han skal lave. Jeg skal lave et navn på et tidspunkt. Nu må se, om jeg kan finde ud af, hvad jeg skal hedde. Hvad butikken skal hedde. Nej, der er kø nu. Jeg har ikke nogen ansat, så jeg kan ikke beklage. Jeg kan ikke kalde på en ekstra medarbejder. For først så har jeg kun en kasse, og på den anden så har jeg ingen medarbejder. En fattig røv. Sukker æg. Okay. Der kommer en bøf der. Nej, det er ham tvillingen fra sidst. Men, ja, 4, så hej, la. Det er hun er ridpige, hun går sådan mærkeligt. Det går mærkeligt, den der. Yes. Ja, måske man lave arme ridder.
Mangler bare noget kanelsukker. Det passer. Min hjerne er langsom lige nu. 16. Det passer. Bange med? Nej, okay, hej. Jeg synes, jeg siger meget det samme. Men Nå. Nu vi gør lidt rent der. Jeg også lige fylde op måske. Ja. Fanden, der er noget stænk der. Ud med den. Ud med den. Fylde op. Tik. Den der. Øj, der er blevet taget ost der. Bum. Mælk. Bum. Tænde lys. Sådan, så kan vi se noget. Kommer bare, der er åben kasse. Jeg åbner kasse 1 i den eneste kasse vi har. Indtil videre. Den der. Bummelum. 22. Ud. $1 back. Ud. Her. Et. Hør nu. Ja, tjener money. Nå, vi skal købe noget sukker, åbenbart. Det må vi lige gøre. Få dem nu. Bum. Det kan jeg ikke før i morgen. Man skulle lige få lov at købe. Så vi er lukket. Er du blevet færdig, mand? Vi er lukket. Ja, du kan ikke se det. Kom nu. Nej, du skal ikke komme ind. Jeg har fucking lukket. Ja. Det er det værste. Når der kommer nogen i lukketid. Det er så fucking nederen. Ja. Jeg vil gerne hjem, du. Jeg kan sige, at lige kom ind med. Ja, du får lov at betale overpris. Det kan jeg love dig for. Ja. Det der, det bliver i hvert fald en 20. Bum. Nej, det kan jeg ikke engang, mand. 11. Det kan jeg heller ikke. Helvede. Jeg har fat i ikke finde sukker. Vi har lukket nu. Bum. Kalder vi det en dag. Så er det gået 7 dage. Profit. Next day. Fuck. Hvad sker der? Yes. Så er vi tilbage efter et lille crash i mit game. Den der. Nå. Prøv igen. Sådan der. Ud med dig. Yep. Vi har bestilt lidt varer. Mangler vi dem, der har vi fandme masser af. Mangler sukker og mel. Skal vi prøve med det? Ja, vi skulle have en navn, det var sådan noget. Management. Den regning her. Navn. Hvad fanden skal det hedde? Det skal hedde Cabo Bix. Cabo Shop. Cabo
Jeg skal hedde. Det var sjovt. Ja, stort. Og der er farver. Sort. Og ja, sådan der. Super. Fedt, mand. Så melder vi ikke. Eller så må regningen her, når det er husleje. Nå, vi skal fylde op. Der var kaffe. Det kan vi godt lide. God, stærk, sort kaffe. Og jeg drikker kaffe. Hvad drikker I? Er det sort eller med mælk? Eller latte? Eller chai latte? Er det te eller en chai latte? Eller cappuccino? Eller vand? Eller bare varmt vand? Te? Te måske? Fylde op. Seriøst, er det lager der? Det er sgu ikke så spændende at fylde op. Bum. Jeg kan godt være prøve ind og spille og se, jeg synes, der er lidt mere gang i den. Lad os skrive, hvis I kan lide det. Jeg synes, det er fedt det her, så sig til. Laver vi noget mere. Hvis det er røvkedeligt, så sig det. Så laver vi ikke mere. Skriv det. Ikke sig det, jeg kan ikke høre. Der burde være nogle baggrundsmusik. Jeg tror også, man kan sætte på. Jeg ved bare ikke lige, hvad man gør. Bum. Kan man ikke få sådan en skraldespand herinde? Jeg ikke behøver at skræmme derud hele tiden. Bum. Ja. Så tror jeg godt, vi kan åbne. Åbne dem. Ja. Tja. Hey, vil du lige købe noget sukker eller sådan noget? Eller dig? Hvem dig? Smart, hva'? Sæt med smart. Ja? Er smart eller hvad? Ja? Ja. Hvorfor kan jeg ikke slå ham der? Hvorfor kunne jeg slå ham den anden, men jeg kan ikke slå ham der? Ja. Og lige pakke det her væk, eller så kaste de med tingene igen. Ja. Mener du? Det er fucking billigt, mand. Hvis du ser ud. 14. Ændre. Hej. Jeg er lige på, det kan vi fandme godt lide. Jeg er lige på der. Jeg gider ikke at skal give dem 500 kroner tilbage. Nu skal jeg sådan noget. Det er sådan noget business. Jeg tror det er sådan et business kriterie det her. Hvor på det hotel der. Dunkin' Donuts. Jo.
Han er Donald. Yes. Det er hende der igen. Hun har taget make-up fucked up på igen. Nej, kom on. Er det lige på? Ja, det er lige på, og det er... Hvad? Morgenmad. Du får 4 tilbage. Hej, og prøv lige at fikse din make-up. Dejligt. Boom. Hej. Psycho. Boom. En tilbage. Hej. Tak for det ikke. En æg. Det går for hurtigt. Det er billigt her. Billig æg. Billig. Det må være en grote her. Hvor er æggen henne? Æg. What? Ja. Så tager vi en pakke æg. Hej. Hej. Ja, jeg kommer nu. Så, kassen åben. Åbner kasse 1. 4 tunnel, ja, det var. Bum. Har du ikke mindre, mand? Lige på. Ja, det er godt. Sådan. Han skal være meget med. Lige der. Og det var godt, at jeg hentede æg, så han kunne få nogle æg. Og der. Ja. 30. Kæft, man trykker mange gange. Ild til dig. Ja, det var lige okay nu. Yes. Hun har glemt noget hende der. Nu skal hun handle ind til frokost. Eller aftensmad. Hun er da lidt genkendelig i hvert fald. Jeg skal fikse de der råder der. De er beskidt. Jeg har en kammerat, der vinduespudser. Det kan være, jeg kan få ham til det. Er der nogen, der ved, om det her nogensinde kommer på multiplayer? Om man kan spille det med nogen på et tidspunkt? Jeg kender en, der han kan godt lide at spille det. Jeg kunne spille det med ham. Men det kræver lidt, at man kan spille det i toget. Med dig, du. Vel, tak. Lige gør det rent der. Yes. Jeg vil lige tage ruden nu, når vi er i gang. Jeg kan godt lide, at du tager bare lige her, så har du vasket alle ruderne, mand. Ja, både indenfor og udenfor. Det burde fandme være sådan virkelig. Jeg tror, jeg kun havde en arm. Yes, jeg åbner kasset. Hvad er det jo? Kom med. Nej, jeg er bare lov. Jeg skal nok købe mig på. Jeg skal nok få noget vand. Noget vand. Tak
Tak skal du have. Ja, jeg ved godt, der mangler vand. Det er sidst på aftenen, ja. Kom igen i morgen. Ja, jeg ved godt, der mangler vand. For helvede. Undskyld mit sprog. Ja. Der er flere, der mangler vand. Jeg tror, det bliver den sidste dag for nu. Så kommer vi igen en anden gang. Det kan godt være, at jeg tager lidt off-cam, og så det ikke bliver så langtrukken, og skal sidde og glo på mig og sidde og trykke på det her. Ja, jeg ved godt, der mangler vand for helvede. Hold da kæft. Det er måske bare lyset, der er en orange her. 27. Okay, det var lige okay. Det var lige for mig. Hvor meget tid har du, fyr? Nej! For satan! Det er fint. Fik du lidt rabat, eller fik lidt penge fra kassen? Det var det. Luk. Jeg tror, det var det for nu. Vi vender stærkt tilbage med næste dag. Vi har 731 til at købe varer for. Vi skal købe noget vand. Folk bruger sig over vand. Vi skal rydde lidt op. Vi skal spare sammen til et fucking lager. Ej, det er så irriterende, at der så står clear windows. Det må jeg lige få gjort på et tidspunkt. Ja, tak fordi I så med. Vi kommer stærkt igen. Subscribe. Skriv kommentarer. Gør det passe her. Jeg er lige glad. Vi ses. Hej.